Velkommen til den her video om et nyt anlæg, som vi kalder TR600. Det er efter producentens mening 3. generation af omvendt osmose. Jeg er så heldig, at jeg har fået tilsendt et hurtigt med luftpost. Det tog en uges tid. Som vi kan se, er der 3 store beholdere eller filterhuse, og for overskueligheden, for at du kan danne dig et indtryk af, hvor stort det er, har jeg placeret en appelsin og en grapefrugt. Lad os starte med at kigge på filterhusene. Nu fjerner jeg lige sødfrugterne. Lad os starte med at se størrelsen. Som vi kan se, filterhuset er nogenlunde på størrelse med en standard grapefrugt. Så drejer vi det lidt. Det, der er ret fantastisk, det er tyndt. Der er ikke mange 12 cm her. Jeg kan også lige prøve at dreje det sådan her, kan du se det? Og fra bunden ser det sådan ud. Og bagpå, det er beregnet til at hænge på væggen med skruet op. Det behøver det ikke. Jeg har set nogle billeder af firmaet har nogle stander til filterhusene. Det må jeg lige se på senere. Fordi jeg har bestilt nogle stykker, og der kan gå en måned før de er færdige, og så kan der gå en 6-8 uger, inden de kommer på lager i Danmark. Så tålmodighed er en dyd. Nå. Lad os starte med at se på filterhusene. Det her, det er sgu koldt. Det er såkaldt quick change og... hold nu op med at blæse. Det er en teknologi eller teknik, som firmaet har opfundet, hvis nok for rigtig mange år siden, og har genbrugt det i forskellige filtre, membraner osv. Men vi kan jo starte med ligesom at fortælle, hvad filterne er. Det første, hvor der står PC, er en forkortelse for polypropylen, som er et sedimentfilter, og C for carbon, som er et kulfilter. Det er altså en blanding af et sedimentfilter og et kulfilter inde i et filter. Det er rimelig smart. Og det, der er avanceret, det er, at kulfiltre, de har normalt en porestørrelse på 5 my. Her der er vi altså nede på en halv my. Og det næste filter her, det er O, det er Reverse Osmosis, som betyder omvendt osmose. Og det sidste her, CB, kulfilter med mineraler, som øger pH-værdien til over 7, siger det. Normalt er omvendt osmose pH cirka 6,5. Det interessante ved det her er, at man behøver ikke at bruge det. Vi ser det lidt senere, fordi det er ikke inline-filtre. Det er filtre, der er proppet ind i nogle filterhuse. Det er meget smartere, og det er billigere i længden. Jeg må hellere lægge det ned. Det vejer altså lidt. Det er vist lidt lettere at arbejde med, når det ligger ned. Det er nogle ordentlige javertusser. Og så burde jeg tage gummihandsker på. Det gik lige med at få det drejet ud. Cirka en kvart omgang til den ene retning. Og der er 2 O-ringe. De skal helst have noget vaseline i øvrigt. Så er jeg spændt på at åbne det her. Der medfølger en nøgle. Og nogen vil måske kende det her fra nogle andre filtre. For eksempel MK99 eller TAM3 eller TAM4. Så sætter vi... Det sidder godt fast, skulle jeg hilse at sige. Med lidt god vilje og meget kræfter fik jeg det løsnet. Men der vil jeg nok opfordre firmaet til at lave en nøgle, der er lidt længere. Det vil jeg håbe, jeg kan lokke dem til. Men jeg tror, at gummihandsker fra et byggemarked vil gøre underværker her. Nu går det lidt bedre. Men det sidder altså godt fast. Det må jeg sige, men det er jo kun godt. Det slutter sikkert rigtig godt tæt. Så skal vi se en gang, om det kommer ud af dåsen her. Ja. Jubi. Så kommer kalorier ud. Der vil være nogen, der kender det fra MK99 kulfilteret. Og
Det går også af heroppe i toppen. Man vrider lidt. Eller drejer. Kæft, det sidder godt fast. Der er, som du kan se, også O-ring og gummiring her. Det sidder altså godt fast, skulle jeg helst sige. Men det er jo kun godt. Jeg prøver det lige ind igen. Tager det ned igen. Og spænder det. Ja. Jeg holder altså godt imod holder det under skulderen. Det er solidt lavet, det her. Jeg tager det lige ned på bordet. Og efterspænder det. Så fik jeg det spændt godt. Det kan være, at vi skulle kaste et blik ind i kalorisk bare for nysgerrighedens skyld. Hvordan det ser ud her. Skal vi have sat det ind igen? Skal jeg have sat det ind igen? Der hjælper labelen jo en lille smule. Man kan regne ud, hvor meget en kvart omgang er. Så drejer jeg lige den hen igen. Hvis du undrer dig, hvorfor står der 12M og 24M, og 12M, det er filterets levetid. 12 måneder på det første, 24 måneder på osmosemembranen, og 12 måneder på det sidste. Hvis vi kigger heroppe i toppen, her sidder der plads til 2 1/4 tom slanger. Og hvis du kan læse det på videoen,